Jeg er så træt, at jeg værd så træt. Ingen der smager det som mig. Ingen der smager det som mig. Jeg er træt, at jeg smager det så træt. Du kan få det hele, der smager mig. Ingen der smager det som mig. Ingen der smager det som mig. Jeg er træt, at jeg smager det så træt. Du kan få det hele, for jeg brænder mig. Slap nu af, jeg tager bare pis på jer. Hvad fanden skal jeg? Står jeg fælles med Lil Big Store? Min måne. Det her er Infomåne. En verden fyldt med fakta og diagrammer om dig. Hvor store dine ører er, hvor mange du har og så videre. Hvis du er logget på PlayStation Network, kan du også finde oplysninger om dine venner og resten af Little Big Planet-fællesskabet. Det er en oplagt måde at få nye sjakvenner på. Prøv det. Nej. Andre folk skal ikke vide, at jeg sidder og spiller det her. LOL! Fuck hvor fedt! Jeg står og slår på en control eller noget. Hvor mange gange skal jeg lige trykke på kryds der, eller? Hold kæft! Men hvordan fanden kaster jeg mig? Hvad er det, jeg har hoppet ud i? Simon? Du har ikke givet nogen objekter af hjerter endnu. Hader du dem alle sammen? Hallo, får man bare ud herfra? Hvad fanden er det, jeg laver? Vender tilbage til kapsel. Gør det. Er der ikke noget tutorial? Det er et spil til folk på 7 år. Jeg har ingen idé om, hvad fanden jeg laver. Jeg synes, jeg kan blive ved. Ah, det er en planet! What the fuck? Har han været over alt, eller hvad? Forresten, det er ikke mit spil, det er heller ikke min konsol. Det er min roommates kammerat Simons konsol, og jeg sidder og spiller det der spil, han har, der Little Big Planet. Ved I hvad, jeg giver jalapenos? Jalapeno, en bryder må trækkes. Træk ham ind i ringen. Nå det, før tiden løber ud. Altså, hvordan gør det? Kom nu! Hvorfor? Nej! Ah, han kommer nu. Åh, gud! Little Big Planet, hvad er det her for noget lort? Træk for fanden, træk! Træk nu! Træk for fanden! Hvordan gjorde det der? Kom nu! Hold op for fanden, hold nu op! Hvordan gjorde det der? Sten er i vejen! Åh, oh, yes! Sådan der, kom så! Jeg er fandme ikke lang tid tilbage. Hallo, kom nu! Yeah, buddy! Woo! Woo! Ej, hold op, hvad skete der? Hvad er det her for et pisspil? Lad de virkelig 7-årige spille det her lort. Tror du fandme, vi har 7-årige børn, der går i skole og er ødelagt? Med de her spil? What the? Skub nu det fede svin, skub ham! Hvad fanden laver han? Hvad fanden laver han? Hop op og grib fat i de drejende valser for at komme op til toppen af slottet. Indsamle point og nå igennem før tiden løber ud. Og go! Yeah, buddy! Au! Ja, Simon! Bedste resultater! Er det mig? Var det mig, der lavede det der? Jeg vil spille banen igen for at fortsætte til kapslen. Nå, eller fortsætte til kapslen. Ej, bare fortsæt. Skal vi se, hvad fanden ellers er. Endelig er der noget, jeg kan finde ud af på fucking konsol. Infiltrere samlerens krigsfabrik. Ja, lykke. Eller lykke, min ven. Du får brug for det. Jamen, fuck dig. Au!
Åh, vi fucker det jo. Du går med jo. Ej. Hvad er det her? Baaah. Sådan der. Bis. Det er lige meget. Åh nej. Ej. Hvorfor bliver jeg nu ved med det der? Sådan der. Hva? Hold op. Nej. Det var det. Det gider ikke mere. Fuck. Hvorfor kan jeg nu ikke gå videre nogen steder? Ah, jeg må gå ud. To. Det er det. Jeg giver op. Kan jeg ikke slukke den igen? Nej, hvad laver jeg? Jeg skal bare ikke røre ved dig. Hvordan fjerner jeg den anden fucker fanget? I ny og næ vil du sidde fast. Men der er ingen grund til panik. Ingen grund til at kaste din trådløse controller efter katten, for den kaster bare noget igen, og så har vi miseren. Hvis du slet ikke kan slippe væk, skal du trykke på menutasten og åbne din Puppet. Vel, prøv igen ikonet med venstre pin. Og tryk derefter på handlingstasten og hold den nede. Vi vil gerne kunne sige, at ingen sikre personer kommer til skade, når du spiller Little Big Planet. Det vil vi gerne kunne sige. Fald, så dukker der en ny nuttet sækkeperson op ved det sidst aktiverede kontrolpunkt. Det her spil her, det er så fucked. Jeg gider ikke ham den anden med, han lugter. Hvordan får jeg dig væk? Jamen, hvordan slukker jeg for en controller? Skal jeg gå herud? Der er ikke så meget strøm på den alligevel. Hvordan slukker jeg for en fucking controller? Sluk! Jeg får lov at blive der. Jeg løber bare videre. Hvordan fanden? Ja, ja. Så forsvinder han til evig tid. Kom ved Andersen til at se, hvordan fede det er igen. Tja. Kom så. Yeah, buddy! Oh, nej! Nej! Fuck, we're clean. Hvor fanden kom du fra? Jeg fatter ikke en skid af det. Hvorfor blev du ved med at komme tilbage? Du klarer det flot. Placer en hanedekoration på min treganger. Hvorfor blev du ved med at komme tilbage, dit lille lort? Dekoration, hva? Æselhale. Yeah! Nej. Hvordan? Nej. Hvorfor? Nej! Hvordan kom jeg ud af det her? Nej!
Godt greb om det grundlæggende. Hvad er det grundlæggende? Det er en klamme gamle mand. Det er ikke gennemført. Ja, du tog ikke til en skid. Flere to. Klamme op, men du er dårlig. Jeg er bare der! Hurricane, baby! Simon! Rooster fisk. Fortsæt, jeg har fået nok af det her lort. Ej, kæft, mand! Jeg har fået nok af jer pis. Jeg gider ikke mere. Det hedder Little Big Planet. Det er 7 plus, og jeg er dummere end en 7-årig. Så vi snakkes, folkens. Vi må have det skide godt. Hvis jeg bliver sådan 3, så skaffe Little Big Planet, for det er jo fucking grinerne, jo. Ja. Møj. Ja, men jeg trukkede alle. Det gik jo i panik for fanden. Det gik i panik.